Prinsesse Josefine og prins Vincent fylder 7 år, og det skal fejres. Også i Billedbladet, der ønsker de kongelige tvillinger tillykke med 7 års fødselsdagen. Josefine og Vincent kom til verden på Rigshospitalet, hvor et stolt kronprinspar viste dem frem for allerførste gang. Trods deres unge alder har tvillingerne allerede oplevet lidt af hvert. Josefine og Vincent begyndte i 0. klasse i sommer, og de fik en fin start på deres skoletid. Vi glæder os til, sammen med jer, at fejre tvillingernes 7-års fødselsdag i denne uges udgave af Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.